Okay. Altså, kan man tage de der bænke, men jeg vil så prøve at lave et lidt mere advanced top her. Ligesom Aker gjorde, og som I kunne se, så lykkedes det mig faktisk. Hvad så der? Det er majskrestauranten.dk her. Og i går der sad jeg så MIBR mod Astralis, og da game ikke ville starte på grund af CSGO-problemer, så viste de sådan nogle pro challenges her. Og så tænkte jeg, det kunne da være meget sjovt at prøve en video, og se hvordan jeg klarer mig forhold til professionelle Counter-Strike-spillere. Så tænker jeg her, der starter vi med at tage de to første movement challenges, tager vi en aim challenge, så spiller vi også den to gange, og så tager vi sådan en blandet challenge, og spiller den to gange også. Og så prøver jeg ligesom at sammenligne mig med professionelle. Og det skal lige siges, jeg har ikke ændret på nogen settings. Og det her, det bliver optaget i første hug, så der ikke er noget sådan snyderi. Og i den her movement challenge, og de andre, jeg har ikke prøvet dem før, men det er spændende at se. Og her i movement challenge, der er sådan forskellige ruter, så du ud til. Og sådan, der vil jeg godt prøve at sådan tage en... Wow. Sådan der. Så jeg vil godt prøve at tage de lidt svære nogen, fordi at jeg ikke sådan simpelt tog nogle af de lidt lettere ruter. Og jeg ved ikke, om det er, fordi han er dårligere til movement end nogle af de andre, men det har jeg i hvert fald ikke lyst til. Jeg føler, at jeg er sådan okay. Så siger jeg og failer et af de nemmeste hops i spillet. Men man kan for eksempel hoppe op der, men jeg vælger så at hoppe den vej og kan risikere at slå hovedet op i. Så kommer vi her. Og så tror jeg egentlig... Wow, what the fuck? Jeg fatter hat. Nu røg jeg for langt. Sådan. Jeg skulle lande på den der. Okay. Sådan der. Og så laver vi long jump her. De andre, de hoppede den vej. Men der var en, der hedder Aker, som er dansker. Han har sygt godt movement, ser det ud til. Han hoppede sådan den anden vej. Okay. Altså, kan man tage de der bænke, men jeg vil så prøve at lave et lidt mere advanced hop her. Ligesom Aker gjorde, og som I kunne se, så lykkedes det mig faktisk. Så, 1.37. Jeg tror faktisk, det var bedre end Saivu, så tror jeg. Det kan I lige se. Men jeg tænker bare, at vi hopper over til den næste her. Wow, jeg løb allerede ud over. Ej, I skal ikke sige, at man ikke kan lave 2.000 unit jump uden at crouch. Det kan man også godt, det ved jeg. Kan man også med 2, eller 220. 230 kan man ikke b-hoppe i øvrigt. Det kan man godt. Men jeg tror, der er sådan noget R-accelerate, eller sådan noget b-hop acceleration om. Fordi at det føles altså helt mærkeligt i forhold til vanilla settings, så... Wow. Okay. Okay. Altså, det der hop bare umuligt. Okay, det var det ikke. Okay. Jeg tænker, vi hopper bare direkte over på tønden, i stedet for over på den der boks. Der er jo sådan noget her. Og her. Og så laver vi den her. Okay. Det går godt, Mr. Advanced Movement, tror jeg det. Altså, så siger du har ikke det dårligste, men du har sådan okay movement. Så failer du bare sådan noget der. Eller sådan noget der. Okay, jeg rammer siden af stigen. Og så at jeg ikke kommer med. Det er jo helt... Det er til grin, det her. Lige når jeg sidder... Wow, what the fuck? Jeg sidder og legit og gør mig selv til grin på YouTube lige nu. Skal søges til at tage mig sammen. Okay. Herover. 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 B-hop, B-hop, B-hop. Okay. Det var første map. Så tænker jeg bare, at vi ses på map 2.
Og det med, at jeg siger, at jeg ikke har prøvet at spille nye baner før, det er faktisk løgn, fordi at den her bane, den har jeg spillet før, men det er i foråret, så det er lang tid siden, men jeg sidder og piller min trøje, jeg ved ikke hvorfor. Autisme, derfor. Men det bliver spændende at se, hvordan jeg klarer mig, så jeg tænker bare, at vi hopper lige ind i det. Jeg er så fuck. Nej, jeg har jo allerede failet her. Jeg har brugt flere bønder, end jeg burde have brugt. Ellers ser ud til at være en rigtig dårlig tid. Føler jeg ikke, jeg kan huske fra den her bane. Og nu bliver jeg nødt til at lave en collateral. Fordi ellers har vi ikke nok bønder, fordi vi lige missede en. Så det spiller vi også tid på. Så det her, det bliver i hvert fald ikke min bedste run. Wow. Nu vil jeg håbe på, at jeg gør det bedre i run 2. Fordi lige nu, der misser jeg det godt nok, så det står ud af begge ører, man. 59, knap nok under et minut. Så vi starter forfra, tager en enkelt gang til, og så siger vi 3, 2, 1, og kør. Ja. Jeg kan allerede mærke, at jeg skal køre en tactical reload, fordi jeg misser så mange skud. Okay, jeg skal lave en collateral igen. Denne gang, der misser jeg rent faktisk ikke nogen deagle skud. Og jeg håber heller ikke, at vi misser orb skud, for hvis vi misser orb skud, så er jeg rimelig fucking fuck i forhold til det, der hedder tid. Og det gør vi ikke. Sådan der. Og 54. Jeg tror, det er sådan decent. Jeg tror ikke, det er godt. Fordi jeg kan huske, at jeg selv fødte under 50 dage i foråret, da der var coronaepidemi. Men ja, jeg tror, det er sådan okay. Jeg tænker bare, at vi ses på map 3. Som sagt, så er map 3, det er sådan blandet. Så det er både movement, det er spray, det er noget aim. Så det er lidt af det hele. Så jeg tænker bare, at vi hopper lige ind i det. Jeg tror, det var sådan decent. Jeg ved det ikke. Nu er spørgsmålet bare, om jeg kan huske fra i går, da jeg så det live, hvor der er de her bots der, fordi ellers kunne det godt være, at det går hen og bliver et problem. Så vidt jeg... Wow, det var et mis, det der. Det var også et mis, selvom jeg ikke lige helt kunne se, hvad en mis er over til i god tid til at klø, for at der står no timer. Sådan, ja. Så prøver vi simpelthen, eller så starter vi simpelthen med Famas. 20 ud af 25, det er sådan decent, det er ikke godt, men det er heller ikke sådan dårligt. 25 ud af 30, det er sådan fint nok. Det der, det er i hvert fald ringe. Det der, det var okay. Med AK. Det er den helt klart den sværeste at kontrollere. Og der er det sådan noget med lyd. Okay, jeg tror vi klarer den der fint nok. Jeg tror ikke det var det bedste, fordi jeg har ikke så rounds om på lige nu. Det kunne være, at jeg skulle tage det på, men nu. Så kommer vi simpelthen til movement-delen her. Og det er jo piece of cake. Bortset fra det her hop på cash, det laver jeg aldrig. Og lad os se, hvad vores 3.500. Jeg ved ikke, om det er godt. Det er måske... sådan. Og så prøver vi simpelthen en anden gang. Jeg lige var på toilet, det er derfor tiden er gået op så meget. Og vi skal lige lade være med at misse så meget her. Og så siger vi sådan her.
fordi at jeg tror, at det går ud på hastighed med Glock her, siden at det er for at få flest point. Og det samme tror jeg, det gør med AK, så vi skal lige gøre det så hurtigt, som vi overhovedet kan. Det ville i hvert fald være dejligt, hvis vi kunne få gjort det sådan hurtigt. Sådan der 960, jeg tror faktisk, det er rigtig godt. Okay, så tager vi lige en slapper og gør klar til noget spray her. Så siger 3, 2, 1, nu. 23 og 25, det er i hvert fald godt med Famas. 26 ud af 30, det er fint. Det er også fint, det der. Og 26 ud af 30, det er også fint. Så kommer vi til lydtesten igen. Og... okay, vi klarer os fantastisk i lydtesten der. Det kan være, at vi lige skal tage en slappe her i movement, fordi der står no timer på. Sådan så der er vi sikre på også at score gode point her. Det kunne være nice i hvert fald. Åh! Jeg har så fucking svedige hænder lige nu. Min mus, I forstår det ikke. Men det kan være, at vi kan lave det og hoppe på cash, fordi det kan jeg nogle gange, og nogle gange kan jeg ikke. Og jeg hoppede ind i væggen, og lad os se, hvor vores score bliver. Okay, that seems like a pretty decent score. Så hvad er det? 500 flere point end første forsøg. Og jeg tror faktisk, det er det lige så godt som nogle af de professionelle, så helt klart ikke værst. Overhovedet ikke, men jeg tror, det er alt for den her video, så jeg siger rigtig mange tak, fordi I så med, og vi ses i min næste video. Hej hej.